Hej. Rigtig hjertelig velkommen. Tak skal du have. Rigtig hjertelig velkommen. Jeg glæder mig til, at du skulle komme. Hej. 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 Birgit Meier. Det er min sekretær. Og vi deles lidt om hinanden. Og så herovre sidder Thomas Emil, den eneste sekretær, Christian Hjelmer. Hej, du sidder altså der, hvor hun sprang hen for at sige, hey, goddag. Først og fremmest så vil jeg rigtig gerne sige dig hjertelig tak for et usædvanligt godt samarbejde i den tid, du har været miljøminister. Jeg synes, vores samarbejde, og jeg taler på hele ministeriets vegne, har foregået i en usædvanlig fordragelig og konstruktiv tone. Det ved jeg, at rigtig mange både chefer og medarbejdere har sat rigtig stor pris på. Med dine 33 år, dit moderskab til den lille Niels, Ida, dit enorme gåpåmod, dit kendskab til den politiske dagsorden, man må sige, at du er velskolet, både på den ene og på den anden måde, din tydelige kærlighed til demokratiet, din nysgerrighed i forhold til politikdannelse, og dit ønske om at løse problemer og løse konflikter i samarbejde med andre mennesker, så tror jeg, at du har de bedste forudsætninger for at blive en meget, meget stærk miljøminister. Det har været halvanden fantastiske år. Og jeres måde i ministeriet at tage imod sådan en ny grøn minister på, den var ret enestående, og det skal I have tak for. Jeg sætter utrolig stor pris på dig som menneske og som politiker, også som politisk modstander. Jeg har stor respekt for dig, og må det ikke, der alligevel er en snært at glæde over, at der nu alligevel kommer en augen tilbage til Miljøministeriet. Svend, han har jo fortalt mig mange ting om det her sted. Han har først og fremmest fortalt mig, hvor mange vidunderlige mennesker, der er her. Hvor meget kraft og ressource og kapacitet, der er herinde, hvis man kan forløse det. Jeg vil bare sige til alle jer, der er her i dag, jeg håber, at vi bliver et fantastisk hold til alle dem, der sidder og ser med ude i landet. Jeg glæder mig til at arbejde sammen med alle jer. Og jeg glæder mig til at lytte på, hvad I har at sige, fordi jeg ved, at det er jer, der sidder med den faglige viden, selvom jeg kommer med 1000 idéer og et temmeligt omfattende regeringsgrundlag. Så tak for den varme velkomst.